Velkommen til Opfinderiets guide til Inkstitch, som bruges til at forberede filer til vores Janome broderimaskine. Først og fremmest skal man have programmet Inkscape installeret. Det kan du finde en guide til her på kanalen. Dernæst skal du hente en udvidelse til Inkscape, der hedder Inkstitch. Den finder du på inkstitch.org. Sørg for, at Inkscape er lukket, når du installerer udvidelsen. Når udvidelsen er installeret, kan du finde den under udvidelser i hovedmenuen. Der er mange muligheder for at indstille Inkstitch, men her fokuserer vi på de mest anvendte: Lettering, Params og Visualize. Under Lettering kan du tilføje tekst med Inkstitch skrifttyper, som allerede er klar til at blive broderet. Tilføj tekst i tekstboksen, og du vil kunne se, hvordan maskinen vil brodere din tekst. I øverste drop-down kan du vælge mellem forskellige skrifttyper. Læg mærke til, at når du skriver længere tekst, vil skalaen ændre sig. Når du er tilfreds med din tekst, trykker du Apply and Quit nederst i vinduet. Hvis du vil brodere billeder, skal du bruge funktionen Params. Her åbner der en dialogboks med mange muligheder. Til højre kan du se et preview af dit broderi. Øverst til venstre har du to faneblade, som hedder Fill Stitch og Fill Underlay. På Fill Underlay kan du ændre den underste tråd, som bruges til at gøre broderiet tykkere. På Fill Stitch kan du ændre, hvordan dine sting ser ud. Det vigtigste er Fill Method, som bestemmer, hvordan stingmønstret skal se ud, og Spacing Between Rows, som bestemmer, hvor tæt stingene skal ligge. Du kan selv eksperimentere med de andre indstillinger, og der er også meget hjælp at hente på inkstitch.org. Når du er tilfreds med broderiets udseende, trykker du på Apply and Quit. Inden du gemmer din broderifil, kan det være en god idé at se, hvordan det hele vil fungere. Det kan du gøre under menuen Visualize and Export, og herunder Simulator. Nu åbnes der en dialogboks, hvor du kan se, hvordan broderimaskinen vil lave hele dit broderi. Vær opmærksom på, at hvis dit broderi er stort, eller med mange dele eller farver, så tager det lidt tid at loade simulatoren. Når dit broderidesign er færdig, skal du eksportere filen i det rette format. Vores broderimaskine bruger filformatet .jef. Klik på Fil i øverste højre hjørne og vælg Export. Nu kommer der en dialogboks frem i højre side af programmet. Her klikker du på drop-down-menuen nederst til højre og vælger Inkstitch Janome Embroidery Format .jef. Når det er gjort, klikker du på den lille mappe til venstre for drop-down-menuen og finder den lokation, som du vil gemme filen på. For at flytte filen til broderimaskinen, skal du gemme den på en USB. Tjek filformatet i den nederste drop-down, inden du klikker på Gem. Nu har du lavet en fil, der kan bruges i broderimaskinen til at lave dit broderi. Se vores guide til, hvordan man sætter maskinen i gang her på kanalen. God fornøjelse.